til den her video. I dag er det penalty challenge. Reglerne er, at vi skyder op i alle hjørner og i midten. Ja, det er reglen, og vi har 2 gæster med. Gud og helvede. Gud er her, og han er her. Den er der. Nå, det er det. Jeg starter med at skyde nede i venstre hjørne. Ej, hvor er det grimt det der. Farligt og afligt. Jeg skyder op i højre hjørne. Nej, det var midt. Middle, here we go. Kan han? Jeg skulle sætte i midten. Oppe i venstre hjørne. Yes, man. Helt oppe i højre hjørne. Nej! Jamen, skulle du skyde her? Nu må jeg lige, skal også se. Hvor skulle jeg ramme? Nu går vi efter nede i højre hjørne. 1-0 til mig. It's been a long day without you, my friend. Midten. Det var ikke i midten. Sidste skud. Så har jeg kun et skud tilbage. Op i højre hjørne. Yeah! Bare med, eller hvad? Nej, det er sidste skud. Det kan ikke score en tak. Det er fordi den blev lige, så går vi i videre spil, kan man kalde det. Hvor vi bare skal sige, hvor vi skyder. Og den, der først scorer, har vundet. Nej. Jo, Okay. jeg starter. Jeg skyder helt oppe i venstre hjørne. Nede i venstre hjørne. Nede i højre hjørne. Tú le esperas con la papaya. Jeg skal score nu, Lukas. Okay. Men det var ligesom på fange mod Italien, det der. Markus, han skal score nu, hvis han vil vinde. Fuck noget lort, mand. Oppe i højre hjørne. Langt skud til at fejre. Jeg vandt! Jeg vandt! Det var jeg vandt, for jeg var bedst måneden. Ja. Tak fordi I så med. Skriv til kommentarer om, hvem der skulle have vundet. Så, Og skriv også, hvem der vandt. Ja, hej.